kultur, det er jo, jamen gospel, det er sådan for mange en genre. Vi kunne godt tænke os, at det var mere, hvad vi synger og budskab. Så vi prøver sådan at implementere nogle lidt andre sange, altså måske lidt ude for det, man vil tage det som en gospel-sang, men fordi vi synes, at teksten den er ret fair at gøre i en gospel-sammenhæng. Så her kommer en sang, som jeg er helt sikker på, at I har hørt i radioen. Den hedder Fix You, skrevet Coldplay. Og til at synge den med os, skal vi have Mette. I Mette hånd! Thank you.
fantastisk grøn bolig. Jeg tænker på, at det ikke måske... jeg tror, det er tid til en god fælles. Er I med på den? Ja! Så vi springer til den næste på listen her. Den hedder Æren af Guds, eller Kimer i klokken, så kender I den også. Men inden vi rigtig går til sang, så synes jeg lige, at vi skal forvandle et 20-mandskor til 100-mandskor. Er I med på den? Så vi skal starte med at synge det, vi kender omkvædet i denne sang, og vi synger Æren af Guds. Og er der nogen sangmænd til stede her? Ja! Yeah! Ej, hvor godt! Så bliver det også her. Æren af Guds, æren af Guds, i det hold.
Nå. Men så er vi simpelthen nødt til, at jeg kommer sidst nu. Og jeg synes bare, at jeg håber at I kan blive julestemning af det. Er vi klar? Her kommer vores sidste nummer. Dejligt nummer. Open up my heart. Også Thor Vios. Så tak fordi, at I er så meget her. Og jeg håber, I nød at lytte lidt til os. Her kommer ingen anden end Bjarne til at synge for os. Bye.
tune med, vi starter igen. Vi øver nemlig her, lige hvor koret står, der plejer de at stå jo. Det er Janes faste plads. Den afhænger ikke fra nogensinde. Nej, vi øver hver tirsdag her i kirken fra 19 til 21. Og alle kan være med. Så lige ved streg under alle. Man skal altså ikke have nogen musikalske forudsætninger for at være med her. Og selvom I ikke tror på det, så tror jeg ikke, at alle her var sikre på, at de kunne søge, før de kom her. Men så lige pludselig, så kommer man og møder op og tænker, om jeg giver den chance, så kan man faktisk godt søge finde ud af. Er det rigtigt? Yes, sådan. Så I skal endelig ikke lade skamme, bare kom og være med. Vi hygger os rigtig meget. Og det var altså den 30. januar, den 19. her, yes. Vi glæder os til at se det. Er det okay for... Yes, det er godt. Så hvis I har lyst til at rejse op, så synes jeg, at jeg bruger velsignelse. Giv en hånd, hvis I har tid. Kom på